Hej, jeg hedder Michael Schütz. Helt fedt, ikke? Her er en ting, der vil bringe Sønderborg tilbage på landkortet. Hvem har det pisse fedt? Det har bitte små lande som Andorra og Monaco og Luxembourg, som fungerer som skattely og har deres helt egne regler. Derfor foreslår jeg, at vi løsriver alt fra Danmark, så Sønderborg bliver hovedstaden i sit eget selvstændige land. Helt fedt, ikke? Og vi gør det jo bare, vi spørger ingen om lov eller noget, fordi der er sgu ingen i København, der opdager, at Sønderborg og Als ikke hører med til Danmark længere. Det er jo ikke sådan, at vi lige kører forbi og kigger ind, de har fået deres eget flag. We don't give a shit, mand. Og fordelene er uendelige, mand. Når først Coca-Cola og Saxo Bank opdager i et skattely, så poster de alle deres penge dernede. I skal aldrig betale skat igen. I kan få jeres eget fodboldhold. Men til EM måske endda. Sønderborg, Holland. Det gad jeg fandme godt at se. I kan få jeres egen nationalmelodi. I vælger bare. I kan endelig få Bonsoir Madame som nationalmelodi, som I altid har ønsket jer. Hvis du ikke ved, hvad du skal stemme til kommunalvalget, om du overhovedet skal stemme til kommunalvalget, så synes jeg, at du skal komme ned på The Spot Café i Borgen Shopping Center den 24. oktober kl. 19 og møde mig og en masse andre af Sønderborgs unge kommunale politikere. Jeg håber, vi ses. Og så husk at stemme på Michael Schütz til kommunalvalget. Hvad kan gå galt?